Sayo. Hey Sayo, og velkommen til Evolve Stage 2. Det er et spil, der handler om monster. Vi snakker virkelig monster, sådan monster inden i monster. Det handler om, man er 4 spillere, der kæmper mod et monster. 4 spillere mod et monster. Monsteret bliver også spillet af en spiller. Så det er 4 mod 1. Er det ikke lidt unfair? Ikke helt. Jeg skal nok lige vise jer, hvorfor. Det her, det er training mode. Det skal man lige igennem. Det er stadigvæk beta-stadiet, spillet er i, så det er ikke fuldt udviklet endnu. Og der sker nogle gange nogle sjove ting ind i det, fordi jeg har spillet det her måske 5-6 timer førhen. Og gennemført træning selvfølgelig. Nu skal jeg så gennemføre træningen en gang til, hvilket er lidt noget weird noget. Men som I kan se, så hopper jeg ud af et fly sammen med 3 andre. Det er godt nok computerstyrede spillere, vi har spillet med lige pt. Men normalvis så er det andre spillere. Nu skal jeg altså bare følge de her fodspor. Og fodsporene, de fører hen til ham, der spiller monster, som i det her tilfælde er computeren, fordi det bare er sådan en tutorial træningsting. Her kan man tjekke mappet på tab. Og så har man forskellige roller. Jeg er bare sådan en assault militærmand. Min hovedopgave, det er at lave skade. Der er også en healer, som skal heale de andre, når man kæmper mod monsteret. Og så er der en tracker, sådan en der skal være rigtig god til at finde monsteret. Han er rigtig god til sådan at søge og kigge og gøre alt muligt halløj for at finde monsteret hurtigere. Og hvorfor er det så, vi skal finde monsteret? Hvorfor er det, at vi ikke bare løber mod hinanden og så bare begynder at skyde løs på hinanden? Jo, det er nemlig sådan, at monsteret, det har 3 forskellige stadier. Og i stadie 1, der er det bedst for monsteret at bare løbe. Bare simpelthen løbe væk fra os. Oh shit. Der bliver det godt nok lige ramt i face, jeg lover for. Der var monsteret. I stadie 1, som I kan se, så er det bedst for monsteret at løbe. Det prøver bare sådan at slå os lidt væk. Det lykkes ikke, så nu fik vi sat den her dome ned, som I kan se, det her blå noget. Det betyder, at vi har lukket monsteret inde nu. Nu kan monsteret i et stykke tid ikke flygte ud af den her dome, så nu skal vi bare lave så meget skade på det som overhovedet muligt. Og jeg gør også alt, hvad jeg kan. Min hovedgun, det er sådan en laser ting, men den har ikke ret meget ammo, så skal den lade, fordi den bliver for varm eller sådan noget. Så jeg kan lige skifte over, og nu skulle den vist være klar igen. Yes, den laver sindssygt meget skade, men den holder ikke så lang tid. Så gik den ud igen, så bliver den rød, så skal jeg hen og have fat i maskingevær igen. Jeg kører bare. Som I ser nu, hvor i monsters armor er, det var den blå health bar deroppe, men nu er den røde health bar tilbage, som er rigtig sjov. Monster kaster med sten, spyr ild, alt muligt crazy. Der er forskellige monster. Det her det er vist nok en Goliath, tror jeg det hedder. Og nu er i domen ned, monsteret flygter. Så vi kan se, det hopper væk der. Vi skal efter monsteret. Vi har skadet monsteret. Og det er meget vigtigt for os at finde monsteret. For som jeg var ved at snakke om med de der 3 stadier. Stadie 1, monsteret er ikke sådan rigtig skræmmende. Det gælder bare om at fange monsteret hurtigt og lave en masse skade til det og få det dræbt. Hvis man spiller monster til gengæld, så vil man rigtig gerne bare væk, når man er i stadie 1, fordi så er man svag, man er ikke så god som monster. Man løber så rundt som monster, spiser nogle dyr, slår nogle neutrale dyr, der løber rundt i verden ihjel, spiser dem, det giver XP, og så vokser man som monster. Når man har slået nok dyr ihjel, så udvikler man sig som monster, og så kommer man i stadie 2, og så er det pludselig lidt sjovere, fordi så slår man hårdere, man har mere armor, man har mere HP, og man er bare generelt bedre som monster. Jeg tror, der er også, man får nye abilities og så videre. Så stadie 2 monster, det er vi ikke, og der kommer monsteret i stadie 2, som der står på skærmen. Det er vi ikke sådan helt vildt glade for, fordi det er lidt trælt, for nu bliver monsteret stærkere. Og det allerbedste er, hvis man kan dræbe det allerede i stadie 1, men det er svært, fordi monsteret er rigtig hurtigt og løber meget. Der var det sgu. Der. Nu skal jeg bare se, om jeg kan få sat den der dome ned. Den er måske klar endnu. Nej, der er 3 sekunder til, at jeg kan sætte den ned. 3, 2, 1, kom. Vi skal sætte den ned nu. Og nu var der en af mine andre sat den ned, eller hvad? Så skulle der sætte den der dome ned. Wow! I hvert fald, vi skal lave en masse skade på monsteret igen. I kan se, at det havde fået lidt armor igen. Fordi det har udviklet sig. Jeg tror, det lader en lille smule. Hov, nu sætter vi den her dome. Så kan du ikke flygte. Tak skal du have. Men de har fået meget mere HP, og det slår os også hårdere nu. Vi kan ikke bare sådan danse rundt om den og blive ved med at skyde, hvis ikke vi passer på, fordi den slår mega hårdt. Og hvis vi alle sammen dør, så er vi tabt. Hvis bare en af os dør, så kan man revive hinanden. Hvilket er meget fedt. Men dør vi alle sammen som monster, så er vi tabt. Ja, det er selvfølgelig træning, så det er ikke sådan sindssygt svært. Men det skal med lov for det her online. Jeg tror kun, jeg har vundet 1 gang, og det var, hvor jeg spillede monster. Jeg tror aldrig, jeg nogensinde har vundet over monster. Ja, det reviver jeg lige en teammate.
Som sagt, monster er level 2 nu. Nu røg vores dome ned, der fanger det, så nu flygter det. Sådan der. Men der er stadig mere, og det er også det træningen går ud på her. Lige om lidt, nu flygter monsteret igen, og render rundt et eller andet sted og spiser en masse monster, som det slår ihjel. Får mere XP, bliver større, og så udvikler det sig til stadie 3, og så bliver det virkelig træls det hele, fordi når monster det kommer i stadie 3, så har det nået sit fulde potentiale. Og så behøver monsteret ikke at løbe længere, fordi så er monsteret blevet så stærkt, at det faktisk, altså det har fordelen, så er oddsene lige pludselig vendt. Det er derfor det er så vigtigt at track monsteret hurtigt og finde det, opsøge det og slå det ihjel, fordi lige snart det kommer i stadie 3, så er det altså vendt, så er det ikke længere godt at være monster. Eller undskyld, så er det ikke længere godt for os at spille imod monsteret, fordi så bliver det så stærkt, der kommer det i stadie 3. Og nu bliver monsteret så stærkt, at det har fordelen, og vi bliver nødt til at løbe hen til vores power relay nu. Det er i hvert fald den bedste strategi. Power relayet, det er sådan et sårbart sted for os mennesker. Det er der, vi får vores strøm fra, og det er i alle baner, og det er sådan en slags base. Monsteret kan nemlig vinde på 2 måder. De kan slå os alle sammen ihjel, hvilket det er i stand til nu, hvis ikke vi arbejder virkelig godt sammen. Eller det kan slå det her power relay i stykker. Hvis det smadrer vores strøm, så har vi tabt. Og det er også sådan lidt en gardering mod, at det vil sige, at vi kan ikke bare flygte nu, fordi vi er bange for monster, for så vinder monster simpelthen. Både på tid, men også hvis det smadrer den der. Min klasse her, han kan lægge miner, så det gør jeg. Smider lidt på miner, hvis nu han skulle komme hen og slå på det, de laver rigtig meget skade. Og nu tror jeg altså bare, at vi skal rundt og finde det der monster. Og så håber på, at den ikke kommer hen og slår det der skjold ihjel først. Som sagt, monsteret er level 3 nu. Det er blevet, altså det kommer til sin største form, og er virkelig trælst. Hvad er det her for noget? Jeg ved ikke engang, hvad det er. What? Når det er vildt livet, man kan dræbe, så giver de en buff. Og så er der altså bare slow motion effects. Så prøver jeg åbenbart et eller andet buff, hvis jeg dræber dem. Det er meget nice. Så kan man gå og grinde lidt monster. Der blev scared birds herovre. Det er også en ting, der kan hjælpe en til at finde monsteret. Nu spiller jeg jo ikke tracker, jeg spiller DPS, damage per second klassen, som bare skal lave så meget skade som muligt. Men hvis man spiller tracker, så har man nogle flere muligheder for at finde monster, i stedet for bare at kigge på de her blå fodspor. For de kan også være rigtig gamle. Det kan være, at monsteret slet ikke er i den retning længere. Men de der scared birds, som du lige så, det var altså skræmte fugle. Og så ved man, at monsteret har været der. Oh shit, de satte den dumme ned. Så har vi fanget monster. Hvor er det hen? Hvor er det der? Og I kan se, jeg blev snydt. Jeg var på vej hen mod de skræmte fugle, men der var monster allerede hoppet væk fra. Så man kan hurtigt blive... Oh shit, han er godt nok efter mig. Han er meget efter mig. Nu får jeg en sten i hovedet. Okay, i det mindste, når vi har den der dome nede, så kan han ikke hoppe hen og slå på skjoldet. Men det kan han nok heller ikke alligevel, når vi alle sammen står og skyder på ham. Så er det dumt. Jeg nåede lige at dodge. Okay, han er efter mig. Heldigvis, så det her bare træning, og det er ret nemt. Hvis det her det var online, og vi spillede mod en anden spiller, der var i stadie 3 som monster, så var der ret gode chancer for, at vi alle sammen ville være bedre. Vi slår sindssygt hårdt monsterne. Jeg tror... der var en, der brugte sin special ability. Det er bump et eller andet sted. Det laver åndssvagt meget skade, men det er svært at ramme her. Har monsteret inde i mine miner nu? Det tror jeg, det gjorde. Og det er i hvert fald nede nu, monster. Ret nemt. Men det er ikke nemt online, det kan jeg lige så godt sige. Men tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at like Sayo på Facebook og YouTube, ellers så kommer der et monster og flår din indvold ud, måske. Jeg ved det ikke. Noget i den stil.